Velkommen til den her video, som handler om den didaktiske relationsmodel, og om hvordan du kan bruge den til at kaste et bredere blik på din egen undervisning. Da jeg selv startede med at undervise for mange år siden, havde jeg ikke nogen formel uddannelse i at undervise. Jeg gik til det baseret på erfaring og prøvede mig frem, og var sikkert også i baghovedet inspireret af nogle af de gode undervisere, jeg har haft gennem tiden, og måske også nogle af de dårlige undervisere, jeg har haft gennem tiden. Og på baggrund af det fik jeg det ligesom til at fungere, og jeg vil sige, jeg underviste. Det gjorde jeg i rigtig mange år. På et tidspunkt tog jeg så nogle akademiske uddannelser, hvor jeg lærte om mere formel pædagogik, eller almen pædagogik, som man kalder det. Og der er nogle af de ting, som jeg tænker vil være rigtig gode for dig, måske også. De har i hvert fald inspireret mig selv til at få et andet blik på min undervisning. Og en af de ting, som de kan hjælpe med, det er tit, vi musikere er jo sådan ret helhedsorienterede og holistiske typer, ofte, eller på mange måder i hvert fald. Og derfor har vi måske også en tendens til at ligesom opfatte undervisningssituationen som vævet sammen og lidt svær at decifrere eller lave kategorier, det er det ene og det er det andet. Det her, der hedder den didaktiske relationsmodel, det er et af de værktøjer, jeg selv med stor fornøjelse har brugt i forhold til i virkeligheden at gøre min egen undervisning bedre. Så derfor håber jeg, at du vil have lyst til at tage med på en lille rejse med det her, for at se, om det også kan være noget, der kan hjælpe dig og inspirere dig og motivere dig til at lave endnu bedre undervisning, end jeg er sikker på, du allerede gør. Nu sidder du måske og tænker, didaktik, hvad er det nu lige, det er? Hvis man kigger i ordbogen, så kan man se, at ordet kommer fra græsk, og det oversættes nogle gange som undervisningskunst. Fordi det at undervise, det er faktisk også en kunstform, på samme måde som musik kan og er måske en kunstform. En rigtig god underviser, det er ikke bare lige sådan, og vi husker alle rigtig gode undervisere, som mestrede den der kunst, som det er at undervise. Og inden for didaktikken, der er det, som der er fokus på, det er undervisningens indhold, og hvordan det planlægges. Og det begreb, det kan man faktisk godt folde yderligere ud, som de to norske læringsteoretikere Him og Hippe har gjort. Og de snakker om didaktik som værende praktisk, teoretisk planlægning, gennemførsel, vurdering og kritisk analyse af undervisning og lære. Og det kan man sige, det er måske en ordentlig mundfuld, men vil du ikke sige, at du som lærer planlægger, du gennemfører, du vurderer, på en eller anden måde tager stilling til, hvad fandt der sted, og hvordan virkede det, og hvad virkede ikke. Og den kritiske analyse går på, at det er det med, de vurderinger, som man foretager, får en konsekvens, således at man ændrer sin undervisning efterfølgende. Det tror jeg, de fleste lærere kan ikke genkende til. Tilbage i år 2007 introducerede Him og Hippe det, som de kalder den didaktiske relationsmodel. Og den er en meget brugt model inden for almen pædagogik. Det, den går ud på, det er, at den peger på en didaktisk helhedstænkning, hvor at man har blik for de forskellige komponenter, som alt sammen er en del af en undervisningssituation. Det kan være læringsforudsætninger, rammefaktorer, mål, indhold, læreprocessen, og også det der med, at man vurderer, hvad det er, der finder sted, og tager konsekvenser af det. Så på den måde så er det en 6-stjernet model, som prøver øvelsen at holde virkeligheden ud i nogle punkter, hvor man har mulighed for at adressere for eksempel
rammefaktorerne separat, uden at skulle snakke om alt det andet samtidig. Det er det, vi tit har en tendens til, når vi taler om pædagogik eller taler om undervisning, at det er, at vi ligesom snakker både om eleverne og om, hvad vi laver, om hvad vi ikke laver, og hvad målet med det er. Alle de der ting, at det ligesom kommer lidt hulter til bulter. Og her, der tilbyder Him og Hibe et landkort, kan man sige, hvor man kan holde det ud, men samtidig har blik for, at det at undervise har mange facetter og komponenter, som alle sammen er centrale i forhold til det. Lad os prøve at tage komponenterne en for at se, hvad det er, de indeholder. Den første er læringsforudsætninger. Og det, der interesserer en der, det er de forudsætninger, kompetencer og interesser, som eleven eller eleverne måtte have. Forudsætninger, kompetencer og interesser. Fordi al undervisning må jo på en eller anden led starte med at tage udgangspunkt i, hvem det er, der er til stede i situationen, og hvem det er, man skal lære noget om noget, i vores tilfælde musik. Så på den måde, så kan man sige, at forudsætningerne er, at alle elever kommer ind i lokalet og har oplevet noget, før de kom ind i det lokale der. De har lært noget, der er noget, de ikke har lært. Hvordan er det, de har lært det? Hvad er det, de kan? Hvad er det, de ikke kan? Og hvordan er det, de kan det? Og hvordan er det, de ikke kan det? Og også helt grundlæggende, hvad er det, der interesserer dem? Fordi hvis man skulle tale om det ud fra et motivationsperspektiv, så er det jo enormt vigtigt at have blik for, hvad det er, eleven eller eleverne interesserer sig for. Fordi deres motivation kommer også fra, hvad der rører dem. Og så kan jeg selvfølgelig med min faglighed supplere med nogle ting. Grundlæggende, så er motivation dog, starter det hos eleven, at de har en interesse i noget, og den vil jeg gerne prøve at bygge ovenpå. Så kommer den næste. Den hedder rammefaktorer. Og rammefaktorer handler om, hvor er det, vi er henne? Hvad er det for en kontekst, vi er i? Og hvad er det for nogle spilleregler, som der er inde i den kontekst? Det kan være, hvis man er på en musikskole, så er der nogle 25 minutters moduler. Det kan være, der er nogle bestemte lokaler. Det kan være, at musikskolen har i sin mission og visionserklæringer ligesom har nogle mål, som de gerne vil have tilgodeset. Så det kan være ting, som enten er skrevet ned og formaliseret, og det kan også være måder, man er vant til at gøre det på, eller det, man nogle gange siger, kultur, altså underviserkulturen inden for musikundervisere. Så det kan være både håndfast, og det kan også være noget, som man skal læse mellem linjerne. I bund og grund, så handler det om, hvor er man henne? Hvad er det for nogle rammer, og hvad er det for nogle spilleregler, det foregår indenfor? Og en af rammefaktorerne er også, hvem er du, og hvem er jeg, som lærer, og hvad er det for nogle kompetencer, jeg bringer med ind i situationen? For det er jo også med til at rammesætte, hvad der kan finde sted. Og jeg kan både fremme, men jeg kan også hæmme eller begrænse det, der kan finde sted, hvis jeg for eksempel mangler nogle kompetencer inden for noget, og alligevel skal undervise i det. Så ens egen fortræffeligheder er også en del af rammesætningen omkring det, der finder sted inde i undervisningen. Så samlet set, så kan man sige, at rammefaktorer handler om, hvor er det, vi er. Og så kommer der 3 punkter, som hænger nøje sammen. Og det er henholdsvis mål, indhold og læreproces. Og hvis vi tager den første først, så mål, det er, hvad er egentlig formålet med den eller de aktiviteter, man sætter i gang? Hvor er det her, det skal føre hen? Et formål eller et mål kunne være, det skal være sjovt at spille musik. Okay,
Det er et rigtig godt mål. Et mål kunne også være, den her saxofonist skal lære i løbet af efteråret at få en bedre klang. Det kan være en sanger, der skal have en bedre støtte. Alle de her ting er mål, som er oppe på den lidt højere klinge, forstået på den måde, at det siger ikke noget om, hvad det er, vi skal lave i timerne. Det er vi ikke kommet til endnu. Det siger mere noget om, hvad er det for en retning, det her det skal føre i, og hvorfor er det, vi laver det, vi laver. Så det er det, man kalder mål, og det handler om, hvorfor. Så kommer vi til den næste, som handler om undervisningens indhold. Og det er sådan, at indhold, det hele tiden relaterer til undervisningens mål. Så det vil sige, hvis jeg for eksempel har besluttet, at et mål, der kan godt være flere mål, men et mål kunne være, at musik skal være sjovt. Okay, så skal jeg finde noget indhold, som relaterer til det. Så det vil sige, det er måske noget, som ikke er for svært, det er måske noget, som på en eller anden måde interesserer dem rigtig meget, et fedt nummer, som de kender, eller et eller andet. Det, der vil gøre, at det vil være sjovt at spille musik, som er mit mål, så finder jeg noget indhold, som passer til. Så når man taler om indhold, så er det, hvad skal vi lave? Så kommer vi til det, der hedder læreprocessen. Og igen, den relaterer til de to foregående. Jeg ved, hvad målet med det, vi skal lave, er. Jeg ved, hvorfor noget indhold, som understøtter det mål. Nu skal jeg så bare finde ud af, hvad gør jeg, når jeg står inde i klasselokalet. Så det kan jo være for eksempel, at jeg skal lære dem en eller anden sang. Når jeg så er inde i det punkt, der hedder læreprocessen, det er der, hvor jeg gør mig tanker om, hvordan er det egentlig, jeg vil lære dem den der sang. Vil jeg sidde ved klaveret? Skal de have en node eller et eller andet, en tekst? Skal de lære det udenad? Skal alle synge med? Hvordan det nu må være, alt det der sådan rent metodiske, metodik kalder man det jo også nogle gange, alt det metodiske omkring det, det er det, man skal overveje, når man er inde omkring læreprocessen. Så på den måde, så kan man sige, at det her, der bliver det spørgsmål om, hvordan gør vi det, vi gør. Så vi har, hvorfor gør vi det, vi gør? Hvad er det, vi gør? Og hvordan gør vi det, vi gør? Det er de 3 punkter, som hænger sammen i den didaktiske relationsmodel. Et forhold, som bliver centralt inden for læreprocessen, det er også, hvilken rolle læreren skal spille i det. Er det ligesom læreren, der går forrest og viser, hvordan det skal gøres, og så imiterer de? Eller prøver man at sætte nogle processer i gang, som tager udgangspunkt i eleven eller eleverne, og prøver at få dem til at prøve sig frem og nå frem til resultatet. Og det er jo ligesom 2 modpoler, kan man sige. Og så er der alle mulige varianter inde midt imellem. Men det grundlæggende, det handler om, hvor er lærerpositionen i den situation? Foran, ved siden af, bagved. Der er nogle ord, der dækker det også, men det kan vi tale om en anden god gang. Så kommer vi til det punkt, som Him og Hippie kalder vurdering. Og et andet ord, man nogle gange ser i den sammenhæng, er også benævnelsen evaluering. Og der kan man sige, den foregår jo på mange måder. Det er jo klart, at når man underviser, så i situationen er der en masse intuitive vurderinger, som man foretager. Okay, vedkommende forstod det ikke helt, jeg prøver at sige det på en anden måde, eller hey, det kunne være en god idé lige at gå med det her nu, der opstår et eller andet i rummet, som man har lyst til at forfølge. Og det mange af de der ting sker jo på sådan et ret intuitivt niveau, fordi når man underviser, så har man travlt med hvad? Nå ja, er det undervise. Og derfor
har man ikke sådan det store metaoverblik nødvendigvis, men man handler ligesom for at få båden til at sejle, eller man roer videre, om man så må sige. Og det er jo ganske godt. Og så er der også det, når timen så er forbi, så kan det godt være, at man tænker, okay, hvordan gik det i dag? Og måske man lige skriver lidt i sin lille logbog, bare et par linjer om, hvad var det, vi lavede, og hvad var det, der lykkedes, og hvad var det, der ikke lykkedes. Og det kan også være en vurdering på en mere, altså på en længere horisont med at sige, hvordan er det egentlig gået det her efterår med den og den elev, eller de og de elever. Så der er flere niveauer inden for det der vurdering. Det er til gengæld ret centralt, at man gør det, fordi det, man vil gerne lokalisere de ting, som går godt. Og man vil også gerne lokalisere de ting, som gik mindre godt. Og det vil jeg gerne lave en særskilt pointe omkring. Fordi de ting, der gik godt, der er det meget vigtigt at overveje, hvorfor var det gik godt. Og ikke bare, men det gik godt, fedt nok. Men hvorfor gik det godt? Fordi det kan jo godt være, at der er noget inde i det område, en eller anden tilgang, en eller anden måde at gøre det på, som jeg vil kunne bruge i en anden sammenhæng, eller blive inspireret af i en anden sammenhæng. Der var rigtig god kontakt til dem. Der er noget der, måske, som jeg kunne bruge i en anden situation, hvor emnet kan være et andet. Så hvad gik godt, og hvorfor gik det godt? Og det er jo klart, at man er også interesseret i, hvad var det, der ikke lykkedes, og også, hvorfor var det ikke lykkedes. Fordi vi er interesseret i at udvikle vores undervisning på den lange bane, og det gør, at vi bliver nødt til at tage nogle beslutninger og nogle vurderinger og sige, okay, sådan og sådan, okay, sådan og sådan. Hvad gør jeg næste gang? Og så også næste gang følge op på det, og faktisk prøve at gøre det, som jeg har sat mig for. Så kan man sætte en kæde i gang, hvor man faktisk løbende justerer og udvikler sin undervisning. Og det tror jeg alle sammen, vi gerne vil, fordi vi er jo sådan nogle mennesker, som er i musik, fordi at vi synes, det er det fedeste i verden. Og det vil vi også gerne være med til at give videre på den mest hensigtsmæssige måde. Og det er der, hvor vurderinger bliver helt centrale i forhold til, den der udvikling kan sættes i stand. Så hvis jeg skulle prøve at lave en opsummering af det, som vi har talt om nu, så kunne den se sådan her ud. Det, som den didaktiske relationsmodel og den måde at arbejde på handler om, det er at planlægge, at gennemføre og evaluere undervisning på en systematisk og reflekterende måde. Og det er også en didaktisk helhedstænkning, hvor jeg er sikker på, at jeg når hele vejen rundt omkring alle facetter af min undervisning. Fordi tit, hvis jeg bare tænker på det selv, så kan det være, at jeg faktisk ikke lige helt havde overvejet noget omkring læringsforudsætningerne. Lykkedes det faktisk at ramme vedkommende bedst muligt med det, jeg lavede? Så man har mulighed for at tænke alle de der forskellige punkter igennem. Så den didaktiske relationsmodel er et redskab til analyse ud fra de forskellige perspektiver i en sekskantet relationsstjerne. Og så kommer så det store 10.000 kroner spørgsmål. Hvad nu? Hvad er det, du kan gøre i forhold til alt det her, og i forhold til din undervisning i det daglige? Det er først og fremmest at prøve at tage en undervisningssituation, som kommer i den uge, der kommer nu måske, og prøve at tænke alle de 6 komponenter igennem, eller måske i første gang de 5 komponenter, fordi vurderingen er jo den ofte, som kommer efterfølgende. Så prøv at tænke på undervisningen. Tænk nøje over selv en elev, som du kender godt. Hvad er det nu, læringsforudsætningerne er ved vedkommende aktuelt? Kast lige et kritisk blik på rammefaktorerne. Overvej omkring sammenhængen mellem mål, indhold og læreproces. Og så tror jeg, at du vil fange nogle nye facetter af din undervisning. Det er i hvert fald mit håb. En anden god ting i forhold til at lære noget, det er at lære det på en måde, så man faktisk er i stand til at lære det til en anden. Så nogle af de her termer, rammefaktorer,
prøv at diskutere med dine kolleger og se, hvad der kommer ud af det. Fordi det vil også hjælpe dig til dels at blive en del af et større hele, som handler om undervisning og god undervisning, og også at forstå de her ting bedre selv. Fordi det ved jeg af praktisk erfaring. Jo flere gange jeg snakker om det her, jo klogere bliver jeg på det, og jo mere forstår jeg dybden og dimensionerne i det. Det kan også ske for dig, og det bliver fedt, og det glæder jeg mig til at høre om. Så det var det. Him og Hippes didaktiske relationsmodel. Jeg glæder mig til at se, hvad du får ud af den. God fornøjelse.